lytter til Mental Vinders podcast 1% bedre hver dag. Din vært er Bjarne Nielsen, som er mig. Jeg er NLP Master Coach, og jeg brænder for at hjælpe mennesker med at udvikle deres fulde potentiale og bringe dem derhen, hvor de gerne vil være. Hvis du vil have det bedste ud af en person, så skal du se efter det bedste hos ham eller hende. Og det gælder for øvrigt også for dig selv. I dagens episode vil jeg tale med dig om leveregler. Andre kan måske bruge ordet livsværdier. Men det her med at finde ud af, hvad er det for nogle regler, som gør, at dit liv giver mening, gør dig glad, meningsfyldt, lykkelig, er tilfreds, trives. Ordene er mange. Men selve ordet leveregel er et ord, der bruges i kognitiv terapi for at beskrive de grundlæggende livsfilosofier. Ordet livsfilosofi, jamen hvad er det? Jamen det er jo nogle overbevisninger, du har om, at det er sådan her, at jeg gerne vil leve mit liv. Det er sådan her, jeg vil tænke, og det er sådan her, jeg vil handle. Vi kan også sige, at vores værdier er pejlemærker eller overordnede leveregler. Jeg kan også godt lide at sige, at vores leveregler er fundamentet for, at jeg kan leve det liv, som jeg gerne vil leve. Opfordringen er, når du har lyttet til denne episode af podcasten, at du måske bruger tid på at sætte dig ned og tage et stykke blank papir, eller lineeret, hvis du er mere til den slags, og prøve at finde dine leveregler. Om det er 5 leveregler, 7, 9 eller 10 eller 12, det er ikke så afgørende. Beslutter du for at udforske mere, så kan du egentlig bare bruge internettet og skrive leveregler og se, hvad der dukker op. Jordan Peterson har blandt andet skrevet bogen, der hedder 12 regler for livet, med undertitlen En modvægt til kaos. Så det er også et spørgsmål om, hvor han har gjort sig en masse overvejelser og snakket med en masse mennesker for at finde ud af, at det her det giver mening for ham. Men lad os komme i gang. Mine leveregler er ikke nødvendigvis i en ordnet rækkefølge. Så nu deler jeg dem med dig en af gangen. En af mine første leveregler, det er, at jeg må lave 7 fejl om dagen. Det er et tegn på, at jeg er aktiv, jeg gør nogle ting, jeg er i gang med at udvikle mig. Og jeg har også et motto, der hedder, at der er en første gang for alting. Og når jeg får lov til at hjælpe andre mennesker, som træner, som coach, som mentor, sparringspartner, og jeg introducerer nogle nye ting, så er det stort set altid med den her følgesætning. Når du laver noget nyt, så lad være med at være for hård ved dig selv i begyndelsen. Nogle gange er der nogen, der udfordrer mig på, hvad nu hvis du har lavet de her 7 fejl i dag? Hvad gør du så? Går du i seng, eller hvad gør du? Og så siger jeg nogle gange, så tager jeg bare hul på dagen i morgen. Så bruger jeg lidt flere af mine 7 fejl. Så det er en af mine første leveregler. Og jeg må sige, at jeg møder rigtig, rigtig mange mennesker, desværre, som er alt for hårde ved sig selv, som i det øjeblik, de kaster sig ud i et nyt projekt, eller skal lære en ny færdighed eller aktivitet, at de så allerede efter 2 forsøg er mega hårde ved sig selv, slår op i banen og siger, jeg kan ikke, eller ej, hvor er jeg bare dårlig. Så det er også lidt min motivation bag ved at have den her leveregel. Jeg må lave 7 fejl om dagen. Min næste leveregel lyder: hvis du ikke har noget godt at sige, så er det værd med at sige noget. Hvis du ikke har noget godt at sige, så er det værd med at sige noget. Og den her leveregel, ja, hvor kommer den fra, og hvad udspringer den af? Og jeg har også haft mange diskussioner med mig selv og sige, hvor vigtig er den for mig, den her. Men grundlæggende, så er det sådan lidt, at jeg vil gerne vokse og udvikle mig og blive lidt klogere hver dag. Lidt ligesom den her podcast også hedder 1% bedre hver dag. Og jeg ved bare med mig selv, at hvis det er, at jeg bliver svinet til, er måske et stærkt udtryk, men hvis jeg får noget feedback, som rammer mig i mit allerinderste, det får mig ikke til at vokse, nærmere tværtimod.
på den anden side, når jeg så har den her diskussion, så er det lidt også at sige, jamen, hvor er det, at jeg godt kan gøre det endnu bedre? Hvor er det, jeg kan sætte overliggeren endnu højere? Så de her gange, hvor det er, at jeg med en god intention siger noget, som hos modtageren måske ikke opleves som noget godt, jamen så er det med den her intention om at gøre den her person bedre, løfte denne persons præstation på sigt. Andre vil kalde den holdning, jeg har, som værende konfliktsky, ikke være ærlig. Og det er der måske nogen, der kan have ret i. Men det giver bare mening for mig, at jeg vil hellere tale mennesker op, end jeg vil tale dem ned. Min tredje leveregel lyder, der er altid noget godt i enhver situation. Nogle gange skal jeg bare lede lidt længere tid efter det gode. Så når jeg er i forskellige situationer, jamen så gør jeg mig umage med at finde det gode i situationen. Fordi det er der. Og her er det vigtigt at skelne mellem, om vi snakker på kort sigt eller på lang sigt. Fordi jeg har også en overbevisning om, at de ting, som vi mennesker gør, uanset hvad det er, jamen så ligger der en eller anden motivation eller positiv intention bag det. Så alkoholikeren, som drikker, jamen han finder velvære eller ro, når det er, han sætter flasken for munden. Men dermed ikke sagt, at på den lange bane, at det ikke er uhensigtsmæssigt og noget skidt for ham. Eller den, som måske tyr til fysisk vold, jamen lige i det øjeblik, hvor vedkommende er i situationen og skal til at slå en anden, jamen så er det det eneste, der kan give roen eller den indre ild eller vulkan, som brænder inde i ens krop, der kan skabe balance i det. Min fjerde leveregel, det er at praktisere taknemmelighed eller finde de gode ting. Så derfor har jeg en vane med, at hver dag, inden jeg lægger mig til at sove, så finder jeg tre gode ting, som jeg værdsætter, eller tre gode ting, som jeg har gjort, som er med til at bekræfte mig i, at ja, vel overordnet er jeg et godt menneske, eller at jeg har nået nogle små micro-wins, små sejre, eller noget, jeg har været taknemmelig for. Jeg har en app, som jeg bruger, det hedder Three Good Things, hvor jeg kan skrive tingene i. Fordi at mennesker, der stadigvæk gerne vil udvikle mig, jamen så vil jeg også gerne og ofte lave også den her ekstra tilføjelse, der hedder, jamen hvad er det, jeg gerne vil gøre bedre i morgen? Altså en ting til forbedring. Lige nu her, hvor jeg er i livet, så må jeg konstatere, når det er, at jeg kigger tilbage på de her ting, jeg har skrevet ned, at det handler rigtig, rigtig meget om at få dyrket motion og lave noget fysisk aktivitet. Og om det er godt eller skidt, det er jo kun mig, der kan vurdere det. Men i hvert fald også sådan lidt, at nogle gange så udfordrer jeg mig selv, og så siger jeg, jamen i den kommende uge, de næste 7 dage, hvor jeg skal evaluere, jamen så vil jeg prøve at evaluere på noget arbejdsrelateret. Den femte leveregel. Der overskriften til den hedder, at for at jeg kan være noget for andre, må jeg først og fremmest være der for mig selv. Og med det mener jeg, at jeg bliver nødt til at tage vare på mig selv, passe på mig selv. Og det gør jeg ved at sørge for at få sovet mindst 7 timer hver nat. Det gør jeg ved at få dyrket motion. Og motion, det er jo et vidt begreb, og der er vi mennesker jo forskellige, fordi for nogle af os, jamen så det at have gået en tur på 20 minutter, er rigtig, rigtig meget motion, og det er altså at have løbet en tur på en time, er mellem motion eller rigtig meget motion. Så der er vi mennesker forskellige. I mit tilfælde, der har jeg skabt mig en god vane, om at jeg starter hver morgen med at få lavet 100 øvelser. Og de 100 øvelser, eller 100 gentagelser, har jeg delt op i 4 forskellige øvelser. At jeg laver 25 armstrækninger, 25 mavebøjninger, 25 rygbøjninger
og 25 super hjerne yoga squat. I beskrivelsen af den her episode skal jeg give dig et link til, hvad du kan se, hvad super hjerne yoga squat er. Men det er et spørgsmål om at aktivere begge hjernehalvdele, og selvfølgelig også træne mine ben. En tredje ting, jeg gør, det er, at hver gang jeg er i bad, så slutter jeg badet af med lige at tage 20-30 sekunder under den kolde bruser. Der er en del af mine venner, som er vinterbadere, og jeg må bare sige, at stor respekt herfra. Sige, det er så sejt. Og jeg er ikke noget dertil endnu. Måske kommer tidspunktet den dag, men i hvert fald den her med at komme ud af komfortzonen, eller lige få det her kolde gys, gør, at jeg bliver ekstra overvågen og ekstra opmærksom og mere til stede endnu. Så det er nogle af de her ting, at jeg passer på mig selv med at lave noget fysisk, få sovet nok, og den ekstra ting, jeg kan tilføje, det er også at få spist og drukket tilpas og det rigtige. Min sjette leveregel, det er tilgangen til enhver situation. Jeg taber aldrig. Enten vinder jeg, eller så lærer jeg. Så det her med, i hvert fald når vi snakker i en sportkontekst, er der rigtig mange af jer lyttere, som kender til det, kan kunne sætte sig ind i, om der er en vinder og en taber. Ja, og hvis man læser i avisen, jamen, så er det som regel, at man kan læse, hvem der har vundet en fodboldkamp, eller en badmintonkamp, eller en squashkamp. Det er fuldstændig rigtigt. Men det her med at være i nogle situationer, hvor jeg har været meget udfordret, så er jeg, i sagt i al beskedenhed mellem os to, ret god til at prøve at finde det gode situation. Det her med at sige, okay, hvad kan jeg lære af den her situation? Sådan at næste gang jeg er i den samme situation, kan jeg agere bedre, handle bedre eller præstere på et højere niveau. Det kan være, hvis jeg vil ud og lave et arrangement for en virksomhed med et team, med noget teambuilding, og hvor at der kommer en ny vinkel på, hvor jeg måske ikke er blevet sat skakmat, men i hvert fald har været usikker på, hvordan skulle jeg lige forholde mig til det her udsagn. Og lige i nuet kunne det godt være, at der så jeg uprofessionel ud, ikke i stand til at fortsætte at facilitere eller holde styringen på høje niveau, som jeg gerne vil. Og derfor må jeg så sige, okay, hvad lærte jeg af det? Så det var ikke et nederlag, men noget, som jeg kan bruge til at gøre mig bedre næste gang. Min syvende leveregel, det er ros mennesker omkring dig. Jeg er drevet af at få lov til at udvikle og hjælpe andre mennesker. Ros og anerkendelse er et rigtig, rigtig godt brændstof til at få mennesker til at vokse. Der er et afrikansk ordsprog, som hedder, at du får ikke græs til at vokse ved at hive det i stråene, men ved at vande rødderne. Og det giver så meget mening for mig. En gang var det en af mine venner, der præsenterede et helt blankt stykke papir for mig. Og det her blanke stykke papir var et menneske med dets personlighed. Og så gjorde han det, at han krøllede papiret sammen, så det var en hel kugle. Og så rettede han papiret ud igen. Og så vil nogen måske tænke, at nu er det jo bare et helt stykke blankt, glat papir igen, som det var lige for lidt siden. Men nej, det er det ikke. Fordi det er lidt krøllet og ujævnt, og for mig er metaforen i det at sige, jamen hvis det er, at man trykker nogle mennesker helt ned, jamen så når man prøver at rette dem ud igen og hive dem op igen, så vil der stadigvæk være nogle små sår, rifter, ar på sjælen eller på sindet, som ikke er raske eller hele igen. Så ros og anerkend mennesker omkring dig. Og i forhold til min anden leveregel omkring det her med, at jeg ikke har noget godt at sige om nogen, så lad være med at sige noget.
Jamen nu hvor jeg arbejder i en badmintonverden med præstationskultur, og det her med at løfte niveauet, jamen så er vi som badmintontrænere, jeg mange gange optaget af at finde det, der ikke fungerer. Sige, om her lavede spilleren fejl, her fejlede du. Det er bare ikke godt nok, det skal vi gøre bedre. Og selvfølgelig er jeg også i stand til at kunne gøre det. Jeg forsøger dog hele tiden at gøre det med et positivt afsæt og sige, det her, det fungerer rigtig, rigtig godt. Her kan jeg se, at du har et større potentiale, underforstået det i en svaghed hos dig. Det skal vi have løftet. Den næste leveregel, det handler om komfortzonen. Så jeg har en leveregel om, at mindst 2-3 gange om ugen, skal jeg have været ude af min komfortzone. Så det vil sige, ude af den her zone, hvor alting er let og trygt, og jeg føler mig godt tilpas, og jeg bare sætter i gang. Så nogle ting, hvor bringer mig selv i nogle situationer, hvor okay, jeg kan mærke, det kilder i maven, eller der er sommerfugle i maven, eller jeg begynder at svede lidt i håndfladerne, eller hov, jeg ved ikke rigtigt, hvad der sker, når jeg kaster mig ud i det her. I weekenden har jeg lige været i Belgien og undervise en række trænere i badminton, hvor at en af de ting, som vi snakkede om, og jeg spurgte trænerne at sige, hvis du har 10 træninger, hvor mange gange af de her 10 træninger prøver du så noget nyt? Og der var langt størstedelen af dem, jeg vil sige 80% af dem, var måske på 0, 1 eller 2, 3 gange maks ud af 10, altså 30% af gangen, hvor de prøvede noget nyt af, med mulighed for at fejle. Og grund til, at jeg tager det med som en leveregel, jamen så er det fordi, jeg kan se, mærke, registrere, at jo ældre jeg bliver, jamen så kan jeg godt i nogle situationer blive lidt for doven og lidt for magelig at sige, det er da også rart, og det er også dejligt. Og i forbindelse med podcasten her, hvor jeg spørger mange af mine gæster omkring, hvis det skal give jer selv et godt råd til dit ældre jeg, så har det i hvert fald været med til at reminde mig om det her med, når ja, hold nu fast i at komme ud af komfortzonen. Så bliv ved med at udvikle dig og lære nye ting. Så har jeg to leveregler tilbage. Og den næste er lidt i tråd med det her med at komme ud af komfortzonen. Men netop det her med indsigt er godt. Jeg elsker at lære nye ting. Jeg elsker at læse. Jeg elsker at se videoer og udforske på internettet. Indsigt er godt. Men, eller og, handling er bedre. Og det er en, jeg øver mig på, og det har jeg gjort i mit firma, med at jeg har indsigten i, det vil give mere mening at skifte navn på mit firma til Mental Vinder, som det hedder i dag, fra Viva Coaching. Fordi der er rigtig mange flere mennesker, der kan forholde sig til, hvad betyder Mental Vinder, hvad er det Bjarne laver i Mental Vinder, frem for hvad laver Bjarne i Viva Coaching. Og den indsigt har jeg både rundt på i lang tid, inden jeg så 1. januar 2021 tog skridtet, handlede på det og skiftede navn fra Viva Coaching til Mental Vinder. Der er en anden, der har sagt til mig, jamen det er godt at læse en bog om styrketræning, men du bliver ikke stærkere af det. Så det er fint at få indsigten om noget, men hvis det ikke bliver efterfulgt af handling, what's the use of it? I mit køkken, eller i vores køkken, har jeg et skilt hængende, hvor det står på engelsk, og hvis jeg oversætter det på dansk, så er det sådan, at dine handlinger larmer så meget, at jeg ikke kan høre, hvad du siger. Dine handlinger larmer så meget, at jeg ikke kan høre, hvad du siger. Så det er i hvert fald med til at underbygge det her med, at jeg indsigt er godt, eller det, som du siger, er fint, men hvis du ikke handler på det, hvad er det så værd? Fordi det er dine handlinger, der fylder, og mennesker omkring mig opfatter mig gennem mine handlinger. Det er mit udtryk, og det er det indtryk, jeg efterlader hos andre mennesker. Den sidste leveregel, jeg deler med dig her i dag, det er den leveregel, der hedder søg først at forstå, og bliv så forstået. Leveregelen er fra Stephen Coveys bog, 7 gode vaner.
Men det her med, at når du ønsker at lykkes med din kommunikation, jamen så er det meget godt, at du først forstår, hvor at din modtager kommunikationen er, og prøver at møde vedkommende der, hvor han er. Og så kan du bagefter blive forstået med udgangspunkt i den andens verdenskort. Søren Kierkegaard formulerer det så fint. At sige, for i sandhed at kunne hjælpe et andet menneske, så er det godt at vide mere og forstå mere og kunne mere end ham eller hende, du skal hjælpe. Men først og fremmest må du forstå det, som han eller hun forstår. Så hvis du ikke er i stand til at kunne møde det menneske, som du kommunikerer med, på vedkommendes niveau, jamen så er det ligegyldigt, hvor meget du ved, fordi du vil ikke lykkes med din kommunikation. Nu har jeg delt mine leveregler med dig. Har mine leveregler ændret sig igennem mit liv, og hvilke livsfaser jeg har været igennem? Ja, det har de. Og hvis jeg laver den her øvelse igen om et års tid, så er det sandsynligt, at der er nogle af dem, som måske har ændret sig. Omvendt er der også nogle af dem, som er grundlæggende for mig, og så stor en del af mit liv, at det er noget, jeg gør ubevidst, og det har den her tilgang til livet, eller den her måde, jeg lever mit liv på. Hvad så nu, kære lytter? Jeg håber, at jeg har inspireret dig til at måske tage en kop kaffe eller varm kakao, eller hvad du nu vil gøre i den her vintertid, og bruge en halv time på dig selv, og prøve at skrive dine leveregler ned. Giv dig selv den indsigt, og så lad det blive efterfulgt af nye handlinger, hvis der er, du har fundet ud af, at der er nogle leveregler, du gerne vil sige farvel til, og har erstattet af nogle nye leveregler. Til sidst vil jeg dele mit online kursus, selvstudium kursus i personlig udvikling, som hedder Bliv en mental vinder. Og når du har gennemført kurset, hvis du finder det interessant, jamen så kan du kalde dig en ambassadør for mentale vindere. Du kan læse mere om kurset, som er et 7 ugers online forløb på mentalvinder.dk/BEMV, som står for Bliv en mental vinder. Og jeg henviser også til det her i data på denne episode. Det er kurset, jeg har lavet netop for at hjælpe mennesker, som gerne vil blive mentalt stærkere eller nå mere i livet. Og have nogle fantastiske leveregler, som gør, at de får en daglig dag med stor glæde, overskud, så de kan være noget for dem selv, nå nogle mål i livet, eller være noget for andre. Jeg værdsætter rigtig meget, at du lytter med. Og har du fundet den her episode meget, meget værdifuld og givende for dig, så synes jeg, at du skal dele den med 2 af dine allerbedste venner eller kollegaer. De vil givetvis også værdsætte det. Det var ordene i dagens episode. Indtil vi høres ved, så ønsker jeg dig en helt fantastisk dag.